Café Fællesskab bliver hjertet i Streetlab. Det bliver meget mere end en café. Det bliver et sted, hvor mennesker mødes, lærer hinanden at kende og skaber fællesskaber på tværs af alder, baggrund og forudsætninger. Her får unge udviklingshæmmede fra Levuc mulighed for at tage ansvar, udvikle kompetencer og være en del af et levende fællesskab sammen med frivillige unge. Hej, jeg hedder Gitte, og jeg er køkkenleder over på Levuc. Levucs håb og drømme for Streetlab er at bidrage til fællesskab omkring måltider, blandt andet for børn og unge. Og som kok i Levuc drømmer jeg selvfølgelig om at skabe noget samvær omkring madlavning og måltider. Vi kommer fra Grundtvigs Højskole og har faget Gør en forskel sammen med Søren Lærke, hvor vi har været med til at udvikle caféen her bagved, som står klar her til sommer. Og i dag har vi lavet et event, hvordan man kunne tænke sig, at caféen kunne se ud i fremtiden, og hvordan den bliver brugt senere. Jeg har været med i Streetlab i mange år, og der har vi også igennem årene lavet rigtig mange forskellige projekter med mad og fællesskab. Det glæder jeg mig rigtig meget til, at vi skal tage med her ind i caféen, i den nye café. Så tror jeg også bare, at den her café kommer til at fungere som et hjerte og et centrum for hele det her hus, og kan være den, man ligesom bliver mødt af, når man kommer. Hvis man aldrig har været her før, kan det være en god indgangsvinkel til at træde den vej ind måske, og bare lige mærke huset og finde ud af, hvad det er for noget. Mig og Bertil fik jo tilbudt at få lov til at starte den her café, og vi har snakket i mange år om at egentlig starte en café sammen. Så det har vi fået muligheden for nu, og vi glæder os til at få en masse forskellige gæster hernede. Servere en masse dejlig, billig mad og en masse dejlig god kaffe. Det her sted skal ligesom være et sted, som der kan rumme alle. Caféen skal være et sted, hvor alle føler sig velkommen, og hvor forskellighed bliver en styrke. Projektet er blevet til med støtte fra Hillerød Kommune og nogle af Danmarks største fonde. Sallingfonden har alene bidraget med 250.000 kroner til etablering af caféen. Café Fællesskab er ikke blot en café, det er en investering i fællesskab, inklusion og nye muligheder for mennesker, som opstår på kanten af fællesskabet. Det er Café Fællesskab. Det er hjertet i Streetlab.